Dengang jeg husker, når vi kører hundeslag på isen, det fylder uden grænse hele vejen. Verdens længste og bredeste motor. Dengang jeg føler meget, meget lykkelig. Men nu, der er ingen havis. Derfor vi kan ikke køre hundeslag på havis, kun på land. Jeg har meget ked af det, men nogle gange jeg føler misbrug på hundene, fordi der er ingen sne, og det er tørstigt. Men jeg bekæmper altid samle sne, hvis jeg håber, det skal ikke tørstigt. Jeg føler, det er grønlandske ansigt, og jeg føler, vi har stor del af vores kultur ved miste. Jeg er bange for det der. Meget, meget ændret. Jeg tror, det er alle ved, hvad det er efterfølgende. Nogle gange vi føler, vi føler meget stort tabt. The ice gives us life. Ice means everything to us. This glacier inside the fjord, it has retreated 40 kilometers back. So this is causing that some of the lands are sinking, like Maldives. When it's melting that fast, everybody is going to feel that it's melting so fast. Her i grønlænder er meget dygtige, og det er også bekæmper, når det kommer problemer. Jeg tror, de går over og finde en løsning. Der er meget dygtige. Jeg er meget stolt af dem. Jeg tænker meget, hvordan vi behandler jorden. Når jeg starter det der i en lille firma, vi starter, og jeg har taget turister og jeg kører med hundeslag. De prøver bare ikke bare hundeslag, og jeg snakker med det der globale opvarmning, hvordan føler vi, eller mærke med det der. Jeg tænker, hvordan jeg forpræger sig til andre. Det der, min lærer fra hundene, eller fra natur. Men jeg tror, det vigtigste er, at vi skal lære børnene. Når vi ikke starter fra børnene, vi kan ikke, når jeg hjælper
naturen. Vi kan ødelægge de farlige. If you like this video, then like, share and subscribe to ET Now World.